alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det er lørdag, og i går faktisk. I går gik jeg på påskeferie. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Men det bliver bare sådan nogle dage med mig. Jeg tror måske, det bliver delt op i sådan 2 videoer eller sådan noget. Jeg har ikke lige fået lagt en video op her i sidste tid, altså sådan en uge, 2 måske. Fordi jeg har været rigtig stresset og har været virkelig træt og meget skulle nå. Men nu har jeg ferie, så det var mega fedt. Ja. Og det skal altså lige siges, at jeg lige har rundt med værelse. Er det spørgsmål? Jeg synes, det bliver rimelig pænt. Der kan lige komme nogle videoer af det her. Jeg skal sove mig i dag, så det er derfor, hun er hjemme. Jeg er med hele dagen, og jeg hader at jeg er med. Ja, det er sådan lidt det samme, jeg har. Ja, sådan der, det er bedre. Ej, hvad er det? Så er der dyr derude. Kan I se det? Nej, jeg kan ikke se det. Kom så, Marie. Kom her. Hvornår det er købt så? Sådan der. Ja. Godt. Jeg skal bare tage fedt her. Ja, perfekt. Så. Nu, og det tager bare senere, tænker jeg. Ikke også, Marie? Ja. Yes. Opdatering. Jeg lige taget støvler og sko på, og nu ser vi pudsegård. Det gør jeg så ikke. De mine har støde. Men de er perfekte. Yes. Og min bror er det pusse. Og jeg overvejer lidt at tage en vådserviet hjem, fordi den Lige andet, der er langt. Nå, prøv at se min. den er ganske meget knap, den er meget god. Nej, det tror jeg så ikke. Så kan se den min, altså min Det er bare ærgerligt dig, men ærgerligt for dig, men jeg opdaterer senere. Vi har været mig med i om til crash. Yes. Og Marie er derhenne bagved dem der nu. Og trailer med Scooby. Yes. Og nu er det godt. Ja, det er men yes, prøv at se. Støvende. Yes. Men jeg synes, det var lidt pres. Og det nu var han. Så yes. Vi er rigtig gode til at opdatere. Yes. Ej, det der ledning. Ej, OMG, det er ikke mig stress. vi er hjemme hos mig, og vi er med vores skincare routine. Det er lidt sol. Ja, og hun lønner mit skincare, fordi jeg er den så. Så vi skal lige noget skincare på. Ej, fuck mit hår. Jeg ligner sådan en arbejdsgiver. Det er bare lige der. Jeg vil se. Kom lige gå ud af det. Men det er slet ikke, du kan bare ikke så ud. Nej, jeg skal ikke. Det var en prøve, fordi jeg skal købe den her service.
Fordi jeg har den her sæt, og jeg vil gerne have en anden sæt. Ej, men så du skal på sådan der. Ja. Det står på kæreste, den der løber på bordet derhjemme. Og så er det sådan, what the fuck? Se. Hvor fanden mange spørger. Den her er der nogle af de her super vandfaste, så jeg gider ikke finde. Det er den, det er nu måske lidt ekstra. Som jeg skal faktisk have en med på pakken. Det er pakken til Darby, og det er nemlig fra. Jeg fik det i øjet. Vi tager bare. Men der skal jeg bare på sådan en stue. Vil du ramme på den? Jeg synes bare, det bliver med af det mindste. Sådan her. Nej, det gør man ikke først. Man gør sådan her først. Så det sådan. Hvis du ikke får noget. Så tager du den på kniven. Flyt dig. Flyt dig selv. Nu kan jeg jo ikke se noget. Flyt dig. Det er fint. Så jeg kan se, at jeg og Mathilde er rigtig god til at dele. Jeg vil også godt spejle lige der. Så jeg prøver at rense, ikke? Jeg prøver at rense, fordi jeg synes, det er meget beskidt. Og jeg har prøvet at rense det med make-up-fjerner. Det gjorde det modsatte. Jeg har mit make-up. Oh my god. Slap dog. Chill, lampe. Hvad er det min lampe? Det er så der fra beauty. Chill. Fucking beauty. Stop. Stop så. Der er altså ikke noget galt med mig. Det kan jeg se noget. Skal der? Væk for! Vi gør med vores daily skincare routine, okay? Har du også en daily skincare routine? Jeg kan bare glemme at lægge op til, eller den skincare. Hvad med søsteren, ikke? Jo, vil du også have på? Nej, den er ikke fed sidst. Men du kan være på den her. Prøv en helt normal ansigtscreme. Nej. Okay, Ida har også. Jo, Ida har også en lille søster. Og jeg skal putte den her på. Putte den her på. Hvorfor den er så fedtet? Ida. Vitterligt, jeg tror. Ida, kom herhen. Ida, kom herhen. Altså, jeg sidder jo ikke på stolen. Jeg sidder i luften. Det er jo meget plads, der bare lige er, du kan sidde her. Fafi, min lampe, den er lidt psykopatisk. Fordi det er med at hoppe på, og at sit Bluetooth skal være sådan... Hvad var det? Ej, på den mærke min hoved. Men sådan skal den. Den tager jo ind i den. Den bruger jeg også. Ej, hvor er du god. Ej. Jeg hader at putte den på, det har taget 100 år i dag. Jeg er god til at tage den på. Det Så en kirke. Nej! Det var helt fedt. Sådan der sad jeg en time i dag og kunne få på. Okay, tag den på. Det ligner solcreme. Det er det sikkert også. Men det er fordi min mor... Det her, det er i stedet for solcreme, så det er sol. Så jeg ved lidt ikke, jeg tror at mor hun snyder mig. Fordi jeg tror, at de laver sådan en til unge piger, fordi de er sådan, skincare routine, og så laver de den her, hvor der bare er normalt solcreme. Og der står, Sunface Cream. Right. Det ligner jo solcreme. Det dufter også solcreme. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er ikke, fordi du godt kunne finde ud af det. Okay, lad mit. Nej. Ja, jeg har. Nej. Okay, jeg gør det. Nej, jeg gør det, nej!
godt lys, Marie. Det er for fanden, altså. Jeg ved ikke, om man kan fornemme den. Så giv mig den i røv. Nej, jeg vil stoppe. Nej, jeg vil prøve. Stop. Jeg vil også prøve. Du tager en hækker efter på den på igen. Nej, Det gider jeg ikke have. okay, er det blandet ud? Ja, det er blandet ud. Ej, der var sådan en pige. What the fuck, hvad er det? Er det tyggegummi? Nej, det er negle. Det er negle, der er sådan. Jeg er også rigtig god til det her. Fik det på fingeren i stedet for på neglen. Okay. Ja. Hvad skal vi? CeraVe. Hvor mange kom? Jeg tager sådan 1, 2, 3, 4 på. Det er en sejr. Det er bare 2. Altså. Okay, små på. Sådan noget her på. Det var alt, jeg skulle bruge i hele mit ansigt. Ej, hvor er jeg bare shiny her. Okay, den. Jeg ser med græsser, Tak, Ida. jeg har alt nok på. Så kan jeg ikke få den mamma. Ja. Vi skynder os. Det er shiny, jeg har for meget. Same. Prøv lige at se mig. Vi er til at Prøv lige at ej, men jeg skal også finde et eller andet, så har du ikke nogen badminton eller noget. Jeg skal også rulle. Ida? Der er bare en lille time. Ida? Altså, man kan se, at mig og Mathilde rigtig gode til at putte svinkær på. Okay, Ida siger, Det er jo ikke sådan her bryg, vel? Det er sådan den her bryg. Sådan her dog. Fordi at de her bryg, ikke? Ikke 4 af de der bryg. Ikke Mathilde, jo. Jeg forstår ad. Det er det stinker. Skal vi høre julesang? Hallo. Har du set, hvor lang tid du har taget? Jeg tror, vi siger... Farvel. Ja. Vi sover. Vi har også fritaler. Yes. Synes du, det er god i det? Ja. Så, ja, vi skal bare sådan... Jeg vil spise lidt, men jeg kan ikke spise tilbage. Nobody likes it. Det er sådan lorte. Og igen, der er hest. Like it. Det ligner pøller. Hvem kaster sig på mig? Det er da ikke lige godt. Ej, må jeg få et æble? Nej, det er ikke, at du har dør i sådan godt. Ej, hallo. Jeg må så ikke kaste den der. Ikke, det var lige en lille krystal. Det er virkelig klart. Okay, Pia, jeg tror, vi skal stoppe, fordi det ligger over det hele. Det mest Ja. Der ligger 2 herovre. Jeg vil se, hvor mange der er land her. Nej, ej. Det var ikke tiger. Nej. Jeg kan ikke med. Okay, vi skal altså stoppe nu. Vi ser videre. Ja, uden at få lidt krydser på os. Okay. Okay, der bliver kastet med lidt krydser. Are we ready? Chicken nuggets. Er det mig? Ja, det var dig, Det var dig, Marie. Upsi, bare. Prøv at se her.
Jeg kan ikke. Igen? Okay. Se, hvor ligger Jeg her. kan altså ikke finde den. Ej, Ida den ikke. Jeg har lidt kriser. Og nu gør jeg sådan her. Jeg kan ikke finde den. Oh my god. Ej, jeg fik det her ned. Ej, de lander mig også rundt omkring. Og der er sådan en... Pia, jeg kan ikke. Jeg tror, med den mørke til at glemme sig på den. Rigtig chok. Ida. Ida. Jeg ved ikke, om det er revet igen. Ja, vi er i sengen. Yes, vi skal bare lige have tænder først. Jeg er meget træt. Yes, sir. Og det er rigtig sådan. Så vi vil tage mig. Ja, yes. Vi ses bare i morgen. Okay, opdatering til en ny dag. Og klokken er... Jeg ved, klokken er måske 2 eller den. Yes. Men jeg laver popcorn, og Ida laver toast, og Marie er inde og se fodboldkamp i København. Hvem hæpper hun med? FC København. FCK. Så ja. Vi skal bare rydde op med i dag. Så det kan jeg bare lige købe nogle videoer. Så har vi lige lavet nogle videoer. Yes. Okay, det er faktisk mandag i dag. Men vi har påskeferie, så så skal jeg ikke i skole. Undskyld, hvis I ikke kan høre mig. Så nu skal vi egentlig bare lave sådan en annex, eller annexet er der, men vi skal sådan, mig og min mor, lave indeni, og det er sådan, har været min storebror, så det sådan, hvis I kan se det ruder rimelig meget. Og her er der bare ikke lige på. Men yes, og det er faktisk blevet senere. Jeg tror klokken er 6:30 måske. Jeg har lige en færdig. Og jeg lige lave en. Det får efter videoen, der kommer bare lige. Så. Men jeg tror, måske jeg kan nå op til mig i dag. Ja. Det er tirsdag i dag, og jeg er lige oppe i stedet til det, min mor har morgenvagt. Jeg er faktisk glad, men det er nok også sådan. Man kunne love, hvad man kalder det. Man kunne love råd. Yes. Okay. Lucky. Men jeg tror, jeg vil runde den her video af. Jeg tror ikke, den varer så lang tid, men yes. Hej. Tak fordi I så med. I må meget gerne like eller subscribe. Og god dag til jer.